bedste spiller. Det her hold, det er jo vores U11-drenge, som nu bliver til U12-drenge. Og det er jo at sige, det er jo mange år siden, vi har haft et A-rækkehold. Og de spillede i C-rækken i efteråret. Og med de kløb, de gav de andre hold, så har det været en god oplevelse for dem op i A-rækken. Fordi der er de også med helt i toppen. Så det er rigtig flot, drenge. Og også en tak til Ivan og Christian for jeres trænergerning. Og her må vi med stor beklagelse sige, at vi skal skifte hele trænerloven ud. Ivan og Christian holder her fra ferien af, så der er vi på jagt efter nogle trænertalenter til det hold her. Jeg kan sige, at efter ferien, som det er lige nu, der er der 18-19 spillere, så vi håber på, at eller ikke bare håber, men vi har rent faktisk forpligtelse til som forældre i hvert fald at finde ud af at få nogen i gang med at hjælpe omkring holdet. Og det vil jeg også egentlig gerne se i samme forbindelse, at vi snakker lige lidt med Kurt også inden. Det ville være rigtig, rigtig dejligt, når der på hver hold vil være nogen, som vil være dem, der ligesom skal hjælpe med holdkort og få sendt ud og sådan lidt være sekretær for træneren. Det tror jeg, det vil være rigtig gavnligt. Men Ivan, du blev kåret den anden dag, fik vi i F-nålen, og jeg vil sige dig tusind tak for indsatsen fra 2004 og så til nu. Det har været en stor fornøjelse, og du har gjort en forskel i foreningen, så det er vi dybt taknemmelige for. Vi har selvfølgelig håbet, at vi kunne lige op en sæson mere, men det har ikke været muligt, selv med fisk og det hele. Men tusind tak i hvert fald, og Carsten han har også en ting til jer. Der var også nogle ting, der kan se på børn. Ja, altså vi starter jo så sæsonen med at blive tilmeldt en træningsturnering, og der fandt vi sådan set ud af, at vi skulle nok have A-hold tilmeldt, og det var sådan i, ja faktisk over tid, men altså der var Jan jo så igen på mærkene og fik os med det her A-hold, og vi har sådan et A-hold og et C-hold, ikke også, og tak til dig Jan, fordi det lykkedes. Det er jo bare det, når lange køretur vi kom ud på, men det har vi rigtig, rigtig godt. Hvis vi lige starter med A-holdet, så er det jo sådan, at hvis ingen afbud der er, det har desværre været nogle gange også, men når der er afbud, så vinder de simpelthen det hele. Fordi altså, når de er koncentreret, disciplineret, de er villige til at løbe nogle meter også, og så bruger nogle kræfter, så spiller de utrolig godt fodbold. Det skal jeg tak for, drenge. Det er super godt. Jeg vil godt sige tak til dig, Lars, også, fordi du er vikarieret som træner. Og jeg vil også sige tak til Peter, som har stået for C-holdet. Jeg vil sige tak til dig, Christian, fordi vi har hjulpet hinanden med det hold igennem sidste forår her. Jeg vil også godt sige tak til bestyrelsen for, at som sagt, jeg har lov til at træne dem her i så mange år. Jeg skulle sige for Peter, at han synes, det er gået rigtig, rigtig godt. Så det er ham, der har været med ude til C-holdets kampe. Og det har han været glad for, tror jeg, og været meget, meget stabil omkring det. Ja. Tak for det. Vi har altså også stemt om, at der skal være årets spiller, og det var meget tæt mellem anden og første plads, men årets spiller, det blev så Søren Iversen, så han kommer herop. Og så vil jeg også gerne sige tusind tak for at jeg har fået lov til at træne jer. Det var rigtig, rigtig godt. Rigtig helt til at være træning på nær i nogle gange, hvor jeg er lidt for meget i første gang. Det er godt. Ja, det er det.